Vi valgte at annoncere på de gule sider, på grund af, at vi troede, at det var det største, og der folk kiggede mest, og så ville få mest synlighed på vores firma hurtigst muligt. Og det var derfor, vi valgte de gule sider. Jamen, det gør os mere synlige. For folk, så tror de måske, at vi er et velrenommeret firma, så altså, de kan se os alle steder. Vi er på alle steder, og det gør måske, at de ringer til os frem for nogle andre. Jeg vil tro, den ældre gruppe, de vil finde os på fagbogen, på de gule sider, og så den yngre, de vil nok mest være på nettet. Men det er ved at ændre sig lidt, så de ældre også går meget på nettet nu. Så derfor skal man være begge steder.